Jamen, jeg sidder her i dag. Lige pludselig landede jeg her. Jeg er 46 år, og jeg synes jo selv, at man er kommet op i alderen, og det har jeg det fint med. Og jeg har lyst til at prøve noget, der giver noget resultat, uden at blive lagt under kniven. Jeg skal jo ikke ligne nogen Hollywood-stjerne. Jeg skal ikke være 20 år. Men jeg vil gerne have noget, der er naturligt, og det tror jeg mest, man får ved noget, som ikke er varigt. Jeg har selvfølgelig haft nogle tanker omkring det her med nåle, og jeg må jo også erkende, at jeg er lidt nervøs, og det er fugtigt i hænderne, men jeg tror også, at det kan jeg godt klare det her, fordi det kun er i overfladen. Men jeg er selvfølgelig spændt på, hvordan det er, men jeg er ikke bange. Det handler jo om, at du får et naturligt resultat, og at du bliver glad for det. Og det er et resultat, der holder i hvert fald det næste halve år. Gør det ondt, vil du sikkert spørge? Ja, det kan jeg godt forstå, du spørger om. Det er en ret skånsom behandling, fordi teknisk så bruger jeg en ret hurtig metode. Du vil ikke mærke det sådan, at det kan gøre lige så ondt, som hvis man nu får lavet læber eller læbeforstørrelse eller sådan. Det er der nogen, der synes gør lidt ondt. Typisk så tager det en halv time, når det er hele ansigtet. Man kan også arbejde med hals og décolleté og hænder, for ligesom at få en helhed. Ja. For du kender godt det der med, at man ser et meget velplejet ansigt, og så sætter man hånden op til, og så er der ligesom en forskel. Hvor lang tid går det? Kan man se for hver behandling, man får? Ja. Okay. Du kan se en forskel. Det vil også rette små linjer ud, og det vil trække porerne sammen. Så er det ligesom et tandlægeeftersyn, kan man sige, at man kommer sådan ind til et tjek hver halve år. Okay. Mm. Du vil ikke blive hævet, men du vil blive rød. Og du kan også godt få nogle steder, hvor du ligesom ser lidt ridset ud i huden. Altså som om, at det er en kat, der har revet dig. Sådan ser det typisk ud den første og anden gang. Så du får et friskere look, og for hver gang vil du kunne se, at din hud bliver meget mere sund at se på, og den får en glød. Sådan ser det ud. Det ligner vand. Der er også 135 forskellige slags vitaminer og mineraler i, som gavner din hud. Du trækker bare vejret ind, stille og roligt, og så mærker du nogle små stik. Bliver det ikke værre end det her? Nej, kan du holde det ud? Ja. Nu giver jeg dig især heroppe, hvor du har de fine smilerynker. Så kan du mærke om lidt, at det ligesom bliver sådan en stram fornemmelse. Det kan svie lidt, og så er det ligesom sådan en opstramning. For mig er det vigtigt at læse dit ansigt og se, hvor er linjerne mest tydelige, og så får du lige arbejdet lidt ekstra der. Men så er du faktisk færdig. Var det det? Ja. Vil du kunne gå i byen nu? Ja, det vil jeg kunne. Mere rød bliver du ikke, og næste gang så vil jeg arbejde præcis på samme måde, og så lige give dig lidt ekstra de steder, hvor jeg nu kan se, at du har en favoritside, og der vil vi lige give lidt ekstra. Men det er behandlingen. Jeg må sige, at jeg er overrasket over både behandlingen, og jeg er jo rigtig spændt på nu, hvordan det bliver over de næste par dage. Det er lidt som at blive ridset lidt i huden, men overhovedet ikke noget, man behøver at have klamme hænder for.